Velkommen til Aktivitetscenteret. Du er velkommen til at komme forbi og se, hvad det er, vi laver. Se videoerne eller besøg vores hjemmeside. Når man skal dreje, skal man gøre meget ud af at ælte det. Så kommer der lige. Nå, jeg må have lavet på i gang med det. Vi fortsætter mandagsserien. Nej, Rune. Og jeg ved, at jeg har haft dem her på. Der er gamle sko, der sidder sådan en god sko. Det er næsten det værste. En bryllupssko, du også har. Ja, det var min. Det skal jeg ikke, og det kan du slet ikke. Nej, det er for den. Rødhuset har taget billede af det. Rødhuset, den er god til mig. Den er god at sidde på.